Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer på Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her med nogle løbebukser, der er syet med nogle fine dekorative sømme. De sømme de er lavet på en coverstitch-maskine, og det er med gribetråden fremad. Så man skal sy det lidt bagvendt, og det vil jeg vise jer her, hvordan man får de her flotte stikninger på for eksempel det her elastiske stykke stof. Når man skal lave sådan en søm, så skal man faktisk starte med symaskinen. Og de her stoffer, som jo er meget elastiske, det her det er sådan en sports jersey, og hvor det er vigtigt, at det fremover bliver til en meget elastisk søm, der tråder jeg maskinen med sådan en Ceraflex tråd. Ceraflex er en sytrådstykkelse, men som man kan se her, så er den utrolig elastisk. Og derfor har jeg trådet den både i overtråden og i undertråden. Så den lige søm, jeg syr sammen med her, almindelig lige udsyning, stadigvæk bliver elastisk. Og jeg har selvfølgelig også en jerseynål i maskinen her. Og så skal jeg sy mit sømmerum sammen, som er en almindelig centimeters sømmerum, og det er ret mod ret. Og jeg skal lige sikre sømmen med et lille hæft. Og det med hæftet er faktisk ret vigtigt, fordi det er sådan en lidt elastisk tråd. Så kan man godt ligesom rykke tråden ud af kurs, hvis ikke den er sikret i hver ende. Og så er det for øvrigt også en tråd, som er svær at klippe af med maskinens afklip. Fordi den er elastisk, så føjer den sig bare rundt om kniven. Så her der er vi nødt til at bruge trådafskæren. Så nu har vi en fin søm her. Vi tager den lige fra bagsiden, der er det lidt nemmere at se. En fin, helt almindelig, lige ud søm, men som har en rigtig god, jeg kan virkelig fornemme i tråden, hvordan den følger med sømmen. Så det var sammensyningen her først på symaskinen. Hvis ikke man har en cover stitch, så vælger man selvfølgelig en af de sjove sømme på sin symaskine og kan lave her henover. Men i dag der bruger vi cover stitch maskinen. Så er jeg rykket over her til cover stitch maskinen, og den har jeg trådet med sådan en bulky lock. Og bulky lock, det er jo sådan en flex tråd, der også har en lille smule elasticitet, men også den her krab fylde, så den ser ud af lidt mere end almindelig sytråd. Og så har den jo de her super flotte farver. Så den sidder i gribertråden helt ude til højre, og de tre nåletråde, det er så bare en almindelig polyester sytråd. Og jeg bruger selvfølgelig min sutteklud her til at starte op på, så jeg er sikker på, at min søm ser rigtig ud fra begyndelsen. Og så er det der lidt bagvendt, for vi skal sy fra vrangsiden. Og jeg skal flække sømmen her, og så er det jo på trykfoden, er der de her tre markeringer, og de refererer jo til de tre nåle. Så den midterste markering, den skal jeg styre efter at have lige midt i spejlet af sømmen her. Der skal jeg have den midterste markering. Sådan der. Så nu styrer jeg simpelthen efter det mærke her, skal følge den midterste streg her i sømmen. Og når jeg skal ud af sømmen igen, skubber jeg lige til fotografen lidt, undskyld. Så skal jeg lige have fat i min sutteklud igen her og køre ind i, så jeg på den måde er sikker på, at min søm er fin fra første til sidste sting. Så sådan ser det ud nu på vrangsiden. Jeg kan se den midterste nål, den forsvinder helt ned i spejlet af sømmen, og så ligger der en stikning på hver side.
Så skal vi lige have klippet sømmerummene til. Vi må godt lige snyde, kigge og se, at det ser fint ud heromme på bagsiden. Så bruger jeg min applikation saks til at klippe sømmerummet ned. Der er ingen grund til, at jeg har de her flapper til at sidde på hver side. Og applikationssaksen, den ligger jo en fin bund til, at jeg ikke kommer til at klippe i blusestoffet hernede. Og på den måde får jeg sømmene klippet rene. Så jeg presser bare applikationssaksen ned mod bunden af stoffet her. Og det samme på den anden side. Så er sømmene klippet ned, så ikke vi har for meget stof. Så det er en søm, der fylder ganske lidt. Og så har vi her en rigtig fin forside med et flot stingbillede. Den fine bulkilok ligger her med det flerfarvede skift som gribertråden. Og så er der de tre ensfarvede nåletråde. Og indenunder det er jo sammensyningen med vores elastiske søm med cirflextråden. Og det betyder altså, at nu har vi en søm, der følger fuldstændig. Der er ikke noget, der hæmmer sømmen her. Og der er ikke noget, der knækker eller brager eller noget. Også når det skal være til sportstøj, der skal strækkes ud og sidde tæt på kroppen. Så en rigtig fin måde at få nogle flotte sømme. Det giver nogle super fine effekter her i bukserne her, hvor de sømmen kører igen over sammensyningerne. Så bare i gang med at få den coverstitch til at snurre. God fornøjelse.